Velkommen tilbage til IT MedEasy-kanalen. Vi skal i denne her video se lidt på, hvad OSI er for en referencemodel, og hvilken tilknytning den rent faktisk har til TCP/IP-modellen, som er noget mere udbredt. Så velkommen til, og lad os straks kaste os ud i det. Se, OSI-modellen. Hvad er det egentlig for en størrelse? Og vi vil selvfølgelig se en lille smule på TCP/IP-modellen også. Vi skal se på vores indledning her, så vil vi gennemgå OSI-modellen, og så vil vi til slut holde den op imod TCP/IP-modellen, som er mere udbredt i dag. Men allerførst, er du ikke lidt sulten, når du ser sådan et billede? Ja, jeg tænker i hvert fald, at det her billede, det er for mine tænder til at løbe vand. Ja, det ligner et pizzastykke. Og hvad har det med vores OSI-referencemodel at gøre? En hel del faktisk. Vi skal dog tænke lidt abstrakt, og vi skal tænke engelsk. OSI-modellen, den kommer af ordet Open System Interconnection. Det er udgivet af ISO. ISO er dejligt klingende ord, pragtfuldt. Og det er ligesom en organisation, der laver en masse standarder for vores internet. Den blev udgivet i 1984, og den er ved at have en del år på banen. Og så er der faktisk en okay dansk side, indtil jeg får min egen blog op på det her område, som man kan se til. Men i løbet af et par uger eller sådan noget, så vil jeg have et blogpost omkring OSI-modellen på min egen blog. Så hvis ikke du kan vente, så brug linket her, og ellers så kommer der et link til min egen side. Jeg lovede jer den her huskeregel, og hvorfor vi egentlig har pizza på billedet. Please do not throw salami pizza away. Hvorfor det? Jo, vær venlig ikke at smide salami pizza væk. Men selvfølgelig skal man ikke smide god mad væk, det er da logisk. Men hvad har det med OSI-modellen at gøre? Jo, prøv en gang rent faktisk at lægge mærke til, at der er nogle ord her, der er understreget. PDNTSPA. Det er faktisk forbegyndelsesbogstavet på vores lag i vores OSI-model. Så lad os starte nede på det nederste lag. På dansk kalder vi det fysisk. På engelsk vil vi kalde det physical layer. Det er altså hernede, vi har den rå bitstrøm. Det kan være altså strøm, ikke strøm. Det kan være radiobølger, hvis det er en trådløs netværk. Så på den måde er det de rå bitstrømme. Hvad er det for noget hardware, vi har? Ja, vi har sådan noget som netkort, hops, repeaters, og hops streger vi lige ud, for den eksisterer ikke længere. Det næste lag, det er mit datalink-lag, og der passer mit D fra min huskeregel stadigvæk. Her arbejder vi i noget, der hedder Ethernet Frames, og det, som vi bruger som adressering på lag 2, det er faktisk vores MAC-adresser. Og her er det, vi finder den mest udbredte enhed faktisk i et hvilket som helst netværk, en switch. Jamen det er den, der forbinder datalink-laget, arbejder med vores MAC-adresser, for på den måde at finde ud af, hvem er afsenderen og modtageren. Nu er vi så kommet op i det tredje lag, og det er vores network layer, eller netværkslaget. Her arbejder vi altså med IP-pakker, og adresseringen er nu blevet til IP-adresser, som er en logisk form for adressering. Nu begynder vi faktisk også at have nogle protokoller, altså nogle sprog, computerne de snakker med hinanden, nemlig vores Internet Protocol, vores Internet Control Message Protocol og vores Address Resolution Protocol. Og lige nøjagtigt Address Resolution Protocol er særlig interessant, fordi det er faktisk den, der arbejder sammen og kan være med til at oversætte og lave en tabel mellem MAC-adresser og IP-adresser. Fordi IP-adressen kan jo godt skifte sig, afhængig af hvad det er for en PC. Men MAC-adressen den er altid fast på den samme PC, fordi MAC-adressen ligger i netkortet. Så på den måde er ARP en særlig vigtig protokol.
Så er vi allerede kommet op i det fjerde lag. Og her passer vores begyndelsesbogstav igen fint. Det er vores transportlayer. Nu er det ikke hele IP-pakker, vi arbejder med, men dele af IP-pakker, altså segmenter af IP-pakker. Hvad er det så for en adresseringsmekanisme, vi rent faktisk gør brug af? Nu er det porte, og hvis du vil vide noget mere både om IP-adresser og porte, så se i beskrivelsen heroppe ovenover. Der er der en henvisning til en dejlig video omkring IP-adresser og porte. Vi arbejder med protokollerne TCP og UDP. TCP, Transmission Control Protocol, og User Datagram Protocol. Og TCP, det er jo den, der er forbindelsesorienteret, hvor vi har vores three-way handshake. Goddag, skal vi snakke sammen? Ja, det kan vi godt. Godt, vi har en aftale. Jamen, så er vi sikre på, at vi rent faktisk får sendt dataene rigtigt frem, og vi får bekræftet, at dataene er kommet frem. UDP derimod, det er den protokol, der typisk bruges til video, ligesom du ser nu. Her er det vigtigt, at vi får så mange data frem som muligt. Skulle der være en enkelt pixelering, så er det ikke det, der er vigtigt. Men prøv at forestille dig en hjemmeside, der bliver vist ved hjælp af UDP, hvor vi skal bare have dataene frem, om billedet så er der, eller teksten. Nej, det er ikke så vigtigt. Jo, det er netop vigtigt. Og derfor bruger vi TCP til en hjemmeside, og UDP til video og voice. Ja, og transportlaget er altså også det, der sørger for, at hvis segmenterne, altså dele af vores IP-pakker, har taget forskellige veje rundt i mit netværk, når de så kommer frem, jamen, så skal vi have sat dem sammen i den rigtige rækkefølge. Og det er vores transportlag ansvarlig for. Så er vi kommet helt op i vores sessionslag. Og man må sige, at de sidste lag, vi har heroppe af, de flyder meget, meget nemt sammen. Her er det noget med, at vi holder styr på sessionerne, altså at vi er ved at sende noget. Vi holder også styr på login og logout, altså de logiske forbindelser. I præsentationslaget, ja, der tager vi os af ting som kodekonvertering, altså hvad er det for eksempelvis en tegntabel, vi kører efter. Komprimering, det er komprimering. Kryptering, det er kryptering, ligger i præsentationslaget. Og applikationslaget, det er ikke applikation, men applikationslaget er grænsesnittet til vores applikationer. Og det er der mange, der misforstår, fordi OSI-modellen har, det er udelukkende en kommunikationsreferencemodel, som fortæller, hvordan applikationerne i vores operativsystem kan benytte OSI-modellen til rent faktisk at kommunikere med hinanden. Og applikationslaget, det kunne være protokoller som FTP, altså File Transfer Protocol, SMTP, Simple Mail Transfer Protocol og HTTP og HTTPS kender vi udmærket, det til hjemmesider, Hypertext Transfer Protocol og Hypertext Transfer Protocol Secure. Så alle sammen i lag 5, 6 og 7, det vi kalder Upper Layer Protocols. Det var OSI-modellen, men hvordan hænger den egentlig sammen med TCP/IP-modellen? Jo, nu bliver det altså lidt bøvlet, og det kræver en kop kaffe. Fordi hvis vi kigger på Wikipedia, og det er ikke fordi, at det egentlig er svaret på alt, men det er med til at understrege, hvor mudret det her det egentlig er. Fordi at hvis vi kigger på Cisco, jamen så siger de, at der skal reelt være 4 lag. Kigger vi på nogle andre, så siger de også, at der skal være 4 lag. Nogle siger, at der skal være 4 plus 1 lag. Nogle siger rent faktisk, at der skal være 3 lag. Og OSI-modellen herude, som vi lige har gennemgået, den indeholder 7 lag. Vores RFC 1122, som er det, som organisationen, der styrer internettet, har udviklet, de siger, at der findes 4 lag i vores TCP/IP-model. De kalder den internetmodellen,
der er vores applikationslag. Og her kan vi faktisk også se, at det består altså af de 3 lag herovre fra vores OSI-model. Hvad med vores transportlag? Ja, det består egentlig blot af transportlag, så det er det samme. Så har de noget, de kalder internet. Ja, det svarer egentlig til vores netværkslag over i vores OSI-model. Og så har de et linklag. Det svarer til vores datalinklag, men de har ikke et fysisk lag. Så på den måde hænger den ikke 100% sammen med vores TCP/IP. Men hvad er TCP/IP? Ja, TCP står for Transport Control Protocol, Internet Protocol. Hvorfor nu begge dele? Jo, hvis vi lige hopper tilbage en gang, så kan vi se her, at vi har vores TCP nede i lag 4, og vi har vores IP nede i lag 3. Så vores TCP/IP-model tager altså udgangspunkt i de 2 lag her, hvor vi har med netværkslaget at gøre med IP-pakker, vores transportlag omkring segmenter og portnummer. Det er udgangspunktet for vores TCP/IP. Det er nemlig den, vi bruger i praksis, mens OSI det typisk er en referencemodel. En anden måde, som man kunne opdele det her på, er på den måde, vi har vist her, og det er egentlig den samme opdeling, som vi lige så. Vi har vores netværkslag, internetlaget, transportlaget og så vores applikationslag, hvor vi ifølge OSI-modellen har vi så de her 3 lag over i vores applikationslag. En anden måde at illustrere det på, det er jo i forhold til vores protokoller, altså de sprog, vores computer rent faktisk arbejder med. Ja, som tidligere nævnt, så vil de her 3 lag næsten altid smelte sammen. Altså applikation, præsentation og sessionslag har med det samme at gøre, hvordan præsenterer vi data for applikationen, der skal gøre brug af den her kommunikation. Transportlaget, det er her, vi afgør, er det TCP eller er det UDP, vi skal gøre brug af. Og eftersom at det jo er TCP/IP, så er det jo TCP, vi gør brug af. Nede i vores netværkslag, der gør vi så brug af IP, altså vores Internet Protocol. Og på den måde, ja, så kommer vi rent faktisk igennem det hele. Og på den måde fik vi set på, hvordan OSI og TCP/IP rent faktisk hænger sammen. Tak fordi du så med så lang tid, og husk nu at abonnere på kanalen, så du også i tiden der kommer kan få gode fif og idéer, så IT er med easy.